velkommen til Wine Factory. I dag skal vi smage på lidt kardemomme. Det er jo en fantastisk kategori, som Morten skal fortælle lidt om senere. Jeg hedder Sofarsen Tobias Ligti, og sådan er jeg mig her i morgen. Så vi skal prøve at smage på lidt dejlige bobler forhåbentlig i dag. Vi prøver altid at finde alternativer til det store og meget dyre champagne, eller nogen vil sige dyre champagne. Og det kan man også gøre inden for Frankrigs egne grænser. Så her har vi Cremant de Bourgogne, som er meget, meget populær. Cremanterne får man fra mange områder. Cremant de Limoux, Cremant de Alsace osv. Meget populære. Og så en Cremant de Bordeaux, hvilket ikke er så set herhjemme. Så det er meget interessant. Men Morten, vil du fortælle lidt generelt om Cremant? Hej Tobias. Hej. Det er lang tid siden. Det er for lang tid siden. Det er meget lang tid siden. Det er dejligt. Det er dejligt. Jeg kan så godt lide dig. Jamen, det er godt. Det er godt. Jamen, Cremant. Det er, altså vi har jo det her champagne, det er selvfølgelig også fantastisk, men hvis man lige skal bevæge sig uden for champagnes grænser, så får man selvfølgelig ikke lov til at kalde champagne. Man får ikke lov til at skrive champagne på etiketten, hvis det kommer fra Bourgogne, eller fra Alsace, eller fra Bordeaux, vi har de to eksempler her. Så alt, der kommer uden for champagne i Frankrig, kalder man Cremant. Der er dog lige en ting, man lige skal huske på med hensyn til Cremant, det er, at det skal laves efter champagne-metoden. Meget vigtigt, ikke? Ja, meget vigtigt. Rimelig vigtigt i hvert fald. Altså angæring på flasken, og læring på bærmen, altså det her gær resterne, så det så meget, så vinen tager lidt smag og de her nogle nuancer, gerne sådan en kælder, lidt nød, lidt gær-smag. Og på fransk det er sully eller sully, altså læring sully. Det er sådan primær overordning omkring Cremant. Den bedste efterligning Frankrig kan komme op med på champagne. Ja. Præcisligt. Så egentlig umiddelbart kan man sige grundlæggende et seriøst produkt, må man sige, man har gang i. Altså der er lagt noget arbejde i, der er lagt nogle penge i det allerede i produktionen. Ja. En relativt dyr produktion, som champagne er så stolt af, men som man så også bruger i Cremant. Yes. Men grundlæggende, det er som en produktionsmetode, men med hensyn til druerne, der bliver brugt, er det jo i Bourgogne, selvfølgelig Chardonnay, som er den hovedsagelige druer, der bliver brugt. I Bordeaux er det lidt anderledes. Det er meget forskelligt fra producent til producent. Nogle bruger ren Sémillon. Vi har et tal, der lyder på 17% af den samlede produktion er ren Sémillon. Så er der cirka 50% af der er Sémillon Sauvignon Blanc blend, som er blanc, som også er en stor drue i Bordeaux, en hvid drue. Og så er der en hel del af der også bliver lavet på champagne blend, altså hvor man bruger Chardonnay og Pinot Noir og så videre. Og den vi skal smage i dag er også lavet på både en rød og en hvid drue, eller grøn drue. Og endelig er der så også en hel del rosé blend, hvor man laver med Pinot Noir. Så der er en masse forskellige ting, man kan bruge til en masse forskellige typer af mad og så videre og situationer. Men skal vi prøve at smage lidt på det? Det synes jeg. Alle eller begge vinene er nogen, man relativt let kan finde. Det er noget Coop importerer, så vidt vi ved. Blandt andet Irma. Vi var i hvert fald en lille smut ned i den lokale Irma. Yes. Vi kigger lige på det. Hælder du op? Det skal jeg endelig gøre. Det var fantastisk. Og den her Cremant de Bourgogne er meget brugt af mange og kendt af mange. Nu må vi så se, om det er noget, der holder stik i dag. La Maison de Cremant. Yes. Jeg oversætter. Det hedder Fremden. Det var sådan noget rimelig fedt navn at have. I Cremant de Bourgogne, La Maison de Cremant. Ja. Meget, meget imponerende. La Maison de Cremant. Det sidste følelse, ikke? Egentlig et fint lille udstyr. Ja. Glimmerne. Det er bry, vi er i gang ind. Den tørres lige. Altså, fint lille sådan... meget fin næse. Hvad skal man sige? Sådan lidt kalket, sådan lidt mineralsk i stil. Men den er ikke sådan overvældende. Nej, på ingen måde. Meget elegant, synes jeg. Det er i hvert fald... lidt frisk fra fransk brød, ja. En lille smule af det her kalkede, eller faktisk en hel del mineralitet. Ja, lad os prøve med. Stor frugt. Meget smag. Ja. Og rigtig, rigtig lækker mus. Det var faktisk noget, der lægger meget mærke til. Ja. Det var dejligt. For der synes jeg godt, man kunne fornemme, at det er noget, der tager syge, altså champagne-metoden. Fordi boblerne bliver kontrolleret rigtig, rigtig godt. Det bliver kontrolleret. Brugt er rigtig flot på tungen.
vedvarende. Mm. Det var nærmest dødt. Mm-hmm. Ah, ikke helt. Men... Mm. Jeg er faktisk overrasket over, at det er skide godt. Mm. Det smager helt vildt godt. Masser og masser af frugt, masser af fersken, masser af, kan man sige, selvfølgelig druer, grønne druer, kommer jo igennem. Lækker eftersmagen, sådan en lille nyt top runner, what a man. Det bliver ikke tør, sådan det siger krøm. Det er simpelthen, og den er ikke knastør, eller det er genialt mad. Det er virkelig godt, altså jeg har set mange bruge den, men jeg har faktisk aldrig siddet og smagt den, tror jeg faktisk ikke. Det er skide godt det her. Prismæssigt, hvor lægger vi hen? Jamen altså, det der var rart at købe den til. Jamen altså, det der var, ja, det er mit dankort, det der over. Det synes jeg ikke er skide sjovt. Det synes jeg ikke. Altså, i den her situation, der var der jo de to her for, hvad, 169 kroner. Ja. Det er jo rimelig godt købt, hvis man, i hvert fald tager, hvis man tager udspunkt. Den her, der er ikke smart, som han udspunkt, det er helt og heldig til. Men selvfølgelig, det her, det er godt. Tak for meget. Det er dejligt. Så to for 150 kroner. Det kan jeg jo ikke have brug. Ikke? Så jeg umiddelbart helt sikkert en god pris umiddelbart. Nå, men lad os prøve på dogen. Lad os prøve på dogen. Og se om den kan... Det er faktisk skide godt det der. Det er blevet faktisk. Det er virkelig godt. Det er overraskende godt. Altså, roligt nu ikke, men altså, det vil nok være noget, der ligger omkring sådan 87-88 point for mig. Pointmæssigt. Jeg synes virkelig, det er valgt for mig. Nå, på dogen. Ja, det er faktisk. Fra en producent, der hedder Dulong. Cremant de Bordeaux. Ingen af vinene er vintage-vinene, men jo, for søren, Cremant de Bordeaux er vintage 2007. Så der har vi jo så også det med. Cremant de Bordeaux er ikke vintage-vin. Det kan blive bare lidt mere spændende. En lidt mere sådan lidt mere spids, lidt mere spids. Med citrus, mere sådan limeskab. Ja, kantet duft måske. Vi får en lille smule mojito. Mojito! Mojito! Så igen, altså virkelig meget lime, synes jeg. Mm. Ja. Lad os prøve. Let's give it a whirl. Ikke de samme hvidevarende bobler, som der er i grunden. Nej, men stadig den samme stil. Ja. Jeg synes stadig, det er dejligt afrundet. Altså meget, meget bløde, lækre bobler. Ikke, nej, du har ret. Ikke så meget, ikke den vedvarende stil her, som i Bourgogne. Jeg synes ikke, de var så inkorporerede, som de var her. Nej, det var ikke. Men smagen lækker, og den er ikke tørre. Den kunne stadig bruges til langt, altså alle de samme ting. Jeg tror stadig, mange folk bliver meget glade for det. Ja. Altså, det er bare godt. Det er bare rigtig godt, synes jeg. Igen, altså faktisk. Den har lige sådan en lille twist, den har mere syre, den her også. Ja. Den har... Den gerne lige, den kommer lidt højere op i sit syneniveau. Der sidder lidt bitter syre til sidst der. Jeg kan godt lide det, for jeg tror, det er godt lige godt til mad, men jeg kan godt forestille mig, at nogen måske vil... Ja, det er bare måske lidt mere. Den her, den er mere allemandseje, og den her, den kommer sådan lidt højere op i syre, som sagt. Og derved kan man godt sådan lige sådan lidt snæppe lidt i det, ja. hvis ikke man kan lide den her syre her. Helt sikkert. Altså, jeg havde faktisk glædet mig lidt til at række lidt ned på det her, fordi nu er jeg jo champagne-nørden mand selv. Man må give, selvfølgelig er det ikke champagne. Nej. Men er det overhovedet, at det smager af noget? At der er nogle noter? Det og, synes jeg er. Og så skal vi stadig lige huske på, at det var 2 for 169, ikke? Jo, også det. Det er dejligt. Det er sådan nogle gode prisniveauer, vi har med at gøre. Ja. Bordeauxen ikke helt så spændende som Bourgogne, men stadig et glimrende køb til prisen. Også helt klart noget, man bør prøve bare at prøve Cremant de Bordeaux. For eksempel, hvis du har prøvet Cremant de Bordeaux, så prøv at skrive det ned under noterne. Jeg tvivler på, at det er særlig mange af jer, der har prøvet det før. Jeg har i hvert fald ikke selv drukket særlig mange før. Super, jamen det var da rigtig positivt. Hvad er I point til den sidste? Ja, hvad giver vi der? Lidt lavere, ja, lidt lavere. 85. Ja. Og en lille 88'er. Altså, hvis vi tager priskvalitet, så er jeg over 89. Ja. Det kan være for det omkring. Ja, det er deroppe, vi ligger i vores priske. Det synes jeg. Det var virkelig et godt afsnit for Cremant. Det var det dejligt. Og vi håber også, I synes, det var et godt afsnit. Vi ses. Kan I have det godt?